kommer inte till drosjö.
Eisen um auf Staffel, Özgür Dayı, willkommen am Bug. Willkommen am Bug. Thank you.
någon som ringt ett drosje? Viker för ingen. Marschering är något dritt. Oh.
opstiller en ny kommandopost der. Vi rykker ud. Vi rykker ud. Udsaget. Lige på vej. Slutter. Udsaget. Lige på vej. Slutter. Hvorfor skal det hele tiden være mig? Taler du til mig? Vi er klar. Vi opstiller en ny observationspost der. Jeg sniger mig ind. Hvor skal det leveres til? Jeg afventer nye ordre.
Fortsett! Skifte! Thank you.
vorbei, für die Eftama, eller halber Weg. Was geht da? Transportkorpset er klar til at møde alle behov. Så er vi på farten igen. Til tjeneste. Du siger bare til. Affyringsposition. Er der nogen taxikunder? Jeg vidste, at vi ikke ville få lov til at slappe af særlig længe. Til tjeneste! Tag kikkerten, korporal. Kaptajnen og hans mandskab byder velkommen ombord.
er klar. Check Keegan, Korporal. Kontrolle, die Stichprobe.
time there. Someone called for a cab? Target to fly by, and then moving on that position. Need a ride? Call for a cab? Awaiting new orders, sir. Who do you want us to transport? Need customers for a taxi route. Want this time. Someone called for a cab? Thank you.
call for a cab? I mean customers for a taxi route. Captain and his crew welcome you aboard.